Hey YouTube, Frederik her. I dag der vil jeg gerne lige snakke, fordi jeg har jo lavet en ny kanal, kan I godt se. Så derfor vil jeg lige snakke lidt om, hvad der kommer til at blive lagt op på den her kanal her. Og det vil jeg så gøre, imens jeg spiller CSGO. Og jeg tager bare random våben. Det der kommer til at ske på den kanal her, der kommer rimelig meget gaming ind, og nok også rimelig meget CSGO, vil jeg nok tro. Og Minecraft og alt muligt. Og især Farming Simulator 2015, det helt nye Farming Simulator. Det kommer nok også ind. Og det kommer I nok også til at se mig spille meget sammen med mine venner. Som jeg nok også kommer til at lægge. Nej, det kommer jeg ikke til at lægge, for jeg er en svin. Men ja, det kommer I til at se på den her kanal her. Og jeg vil prøve, så vidt muligt i hvert fald, at lægge et afsnit om ugen ind. Eller afsnit. En video om ugen vil jeg prøve på at lægge ind, og de bliver nok sådan cirka 14 til 15 minutter, regner jeg sådan cirka med. Den her bliver nok ikke så lang. Men det er sådan, men så kan det godt være, nogle af dem, det kan også godt være, at det for eksempel er en let's play, hvor jeg laver let's play på for eksempel Farming Simulator. Eller let's play Minecraft og alt sådan noget. Og så kan det også godt være, at der kommer for eksempel nogle competitive kampe ind, hvor mig og mine venner, vi sidder og spiller competitive og sidder og snakker. Men det er nok sådan højst sandsynligt det, der kommer til at lægge på kanalen. Regner stærkt med. Og hvis det er, så kan jeg også godt lægge nogle for eksempel nogle tutorials op, hvis der er noget I ikke sådan helt kan finde ud af så godt. Så men jeg vil i hvert fald prøve at lægge så meget op som overhovedet muligt. Og I kan også godt bestemme, hvad jeg skal spille. For eksempel, hvis I nu... Selvfølgelig så skal det være et spil, som jeg har. Men for eksempel, lad os nu sige, at I skriver nogle spil, som I gerne vil kunne tænke mig. Det kan være alt muligt, fra gys til alt muligt, som der I gerne vil se, at jeg spiller. Så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan enten få det, eller om jeg har det, eller om jeg kan få downloadet det. Og det var sådan cirka det herfra. Hej YouTube.